Så er vi kommet til finaleafdelingen af Porsche eSports Carrera Cup Danmark. Det kommer til at foregå på Hockenheim Ring i Tyskland. En super lille, men alligevel mega hurtig og mega teknisk svær bane. Så der er en hurtig omgang op her på hele AstroTurfen i udgangen. Vi kommer hurtigt ned til svinget, som er et super hurtigt højre sving. Vi træder bare lige en lille smule på bremsen, et gear ned, så skal vi have hele bilen med ind over køben. Pas på off-track i udgangen. Kommer allerede ned til sving 2, lynhurtigt, bremser inden 100 meter skiltet. Anden gear. Det er et skarpt sving, så vi skal ind og fange køben. Hårdt på gassen i anden gear. Og så ellers let fuld gas igennem venstreknækket her, sætter baglangsiden op. For enden af baglangsiden, der er der et super tight hårdnålsving. I gamle dage, der kørte man lige ud ned i skoven, men på den nye bane, der er der altså en ret heftig bremsezone, som vi kommer ned i her. Vi skal ned i første gear, lige ind og fange kurven. Pas på med speeder-inputtet. Bagenden, den vil rigtig gerne komme. Porsche Cup-bilen er ikke glad for første gear. Kommer op til et hurtigt højre sving her, der er let fuld gas. Kommer hurtigt igennem, så kommer vi ind til Mercedes-tribunen. Endnu et spidst venstre sving. Lige ind til kurven. Ikke rammer pølsekurven på indersiden. Kommer op til en højre her, lige let på speederen. Ind over kurven, og så pas på bagenden i udgangen. Op og glide på pølsekurven. Så kommer vi ind til stadionsektionen, som kommer et hurtigt højre sving i starten. Kom godt ind over AstroTurfen her. Hårdt på gassen. Brug hele banen. Bremser inden 50 meter skiltet til den anden hårnål. Holder den tight ind ved kurven. Kommer hårdt på gassen i anden gear. Pas på bagenden. Kommer ned til de to sidste højre sving her. Bremser tidligt til det. Godt ind til kurven. Ikke for meget gas her imellem. Vi skal have sat det sidste sving op. Lige ind og rør kurven. Og så fuld speed og input. Brug banen. Det var en hurtig omgang på Hockenheim. En bane, der er svær at overhale på, og som er super teknisk. Det skal nok blive noget godt race.